Vi står her med Thomas Frausing. Du er nå trener, hovedtrener i Kronborg Knights i Danmark, tidligere Vålerenga Trolls. Kan ikke du fortelle, du flyttet tilbake til Danmark. Hvad gjør du nå? Ja, efter tre rigtig gode år heroppe i Norge, så er jeg kommet hjem, og jeg har fået headcoach-jobbet i min gamle klub. Og det går rigtig godt. Vi er undefeated her i år, så vi er klar til at rykke op til den næste liga. Og så er jeg blevet running back coach på det danske landslag, så al den tid, jeg brugte med det norske landslag, har båret frugt og har givet mig en masse ting. Så ja, det går rigtig godt. Betyder det at du er involveret nå i U19-kampene som kommer nå i løpet av... Nej, slet ikke. Nej, jeg tager hjem tirsdag, så kan jeg nå at se den onsdag. Men nej, jeg er ikke involveret. Jeg er running back coach på seniorlandslaget. Okay. Ja. Nå var det næsten at Trolls kom hit. Du har jo vært i Trolls, men har du sett de andre lagene i kamp? Altså, jeg har fulgt lidt med jo. Der Norge skal have stor kudo til I er rigtig gode til at livestreame og vise kampene. Så jeg har fulgt lidt med og set nogle af de forskellige hold og kampe, og det var jo en tæt kamp med Vikings og Trolls, så jeg ved ikke, om det fortæller mere om Trolls, der spillede op, eller Vikings spillede ned, men jeg tror, det bliver en rigtig god kamp, og jeg glæder mig til at se den. Så jeg kunne måske godt have tænkt mig, at Trolls har taget den hele vejen, men nu er det stadig to gode hold, og det bliver en god fodboldkamp, så jeg glæder mig. Nu er du i Norge nå i helgen. Ja. Når ser vi dig over længere tid der igen, eller har du flyttet til Danmark for godt igen, eller hvad? Ja, jeg tror, jeg har flyttet til Danmark for godt. Jeg har altid drømt om at have en fodboldrejse og komme ud og prøve noget. Og i starten var det nok USA, der var drømmen, men nu bliver det Norge, og jeg fik en masse gode oplevelser. Men indtil videre, så tror jeg, det er Danmark, hvor jeg er nu, ikke? Og fører mit gamle hold op. Så ja, det hvor jeg er nu. Hvad er målene for Kronborg Knights? Jamen, målet er blevet, at vi har fået en rigtig god bestyrelse samtidig, og de har sat klare mål, at vi satser på at nå op i den bedste liga i 2020. Så det vil sige, at vi har 2-3 år til at rykke op og vinde. Så ja, det er målet. Flot, Thomas. Da ønsker jeg dig lykke til og nyt kampen. Jo, mange tak. God kamp.